velkommen til billedet her, Rune. Så er Christian Vogel. Fuglefingeren på gaden. Ja. Ja. Fuglefingeren. Birdie nam nam. Lars Vogelfinger. Jo. Ja. Er det slow motion? Han er nærsynet. Ja. Ja. Hvad er det for en bøst, du står med? Vil du låne min? Er det irriterende? Hvad er det, der kommer? En. Ho! Når han bliver sur, så skyder han. Må man også skyde ned i hunden? Ja, det plejer han at gøre. Ho! Altså, det er der på en rigtig bøst. Den kan kun skyde 9, den her. Er det 9'er bøst? Ho! Åh, det står jo. Ho, ho. Hvad? Hvad? Hvad?